Hej med jer derude. Jeg hedder Daniel, er 26 og bor i Aarhus, og jeg er lige blevet bestyrelsesmedlem i Knus-netværket. Det glæder mig super meget til. Jeg læser teologi. Helt kort om min historie, så er jeg selv kristen og homoseksuel. Og det har virkelig ikke været nemt at jonglere med i forskellige kristne sammenhænge, og det har været hårdt. Jeg føler, at jeg har manglet folk at snakke med, folk at spejle mig i, fællesskaber, nogen til at dele den her rejse med. Jeg har selv en traditionel opfattelse af køn og seksualitet i forhold til Bibelen, og jeg har faktisk valgt at leve mit liv i cølibat, fordi jeg kan mærke, at det giver mening for mig, og Gud er med i det her valg. Om det også er din vej, det ved jeg faktisk ikke. Det kan vi finde ud af i fællesskab. Det, som jeg egentlig vil, er at dele mine drømme og visioner for det her arbejde. For det første, Knus er en diakonal organisation. Vi møder dig og mig lige præcis der, hvor vi er. Altså at møde hinanden med kærlighed og med respekt. Men vi vil også hjælpe hinanden til at leve og vokse i Jesu kærlighed til os. Den kærlighed, der viser os, hvem vi virkelig er og hvor højt elsket vi er. Men også den kærlighed, som sætter os fri og driver os til at leve det gode liv. Og mennesket har mange facetter. Vi er alle sammen forskellige, og vi har alle sammen brug for forskellige ting. Jeg vil så gerne, at vi bryder rammerne og udvikler os og tænker ud af boksen. At vi kan tilbyde en masse forskellige ting, som forhåbentlig kan ramme de fleste og ramme de fleste behov. Vi kan ikke det hele, men jeg vil så gerne meget mere, og det tror jeg faktisk også, at I gerne vil. Og det er min drøm, at Knus ikke bare er os som bestyrelses, men at det er dit og mit netværk. Og der har vi brug for dig. Hvad du tænker, hvad du har brug for din hjælp, for din støtte, for din forbøn. Smid en kommentar hernede med forslag til, hvad du har brug for, hvad du gerne vil have, vi kan tilbyde, hvad du gerne vil hjælpe med. Eller skriv en besked til os, eller ring til os. For ligesom naturen her er smuk og dejlig, så er du og jeg det også. Og vi har brug for alt. Leve i det og nyde den gave, det er at være skabt af den fantastiske Gud. Og få lov til at tro på ham, som elsker os over alle grænser. Kan I have en fantastisk og storartet dag.